For at være ærlig, så kan jeg sgu godt forstå, at man flytter fra øen som ung. Altså, jeg føler, at vi unge bliver glemt på Langeland. Jeg tænker næsten, at vi skal fortsætte nedad her. Mit navn er Caroline Emilie Allendal. Jeg er 23 år, og jeg bor i Rødkøbing. Og til daglig går jeg på HF inde på VUC i Svendborg. Helt konkret, der mangler jo noget samarbejde i, hvad vi unge egentlig har behov for, og hvad vi egentlig ønsker. Altså, der er jo ikke rigtig noget overhovedet at tage sig til. Vi mangler ungdomsskole, noget skoleværk og noget fritidsaktivitet. På Langeland er der 555 unge mellem 16 og 20 år. Der er ingen ungdomsuddannelser eller diskoteker, men der er nogle værtshuse og en ungdomsskole for unge op til 18 år. Jamen, problemet er, at de ikke rigtig har nogen steder at være, og de har ikke rigtig noget at tage sig til. Scooterkørsel, mødes rundt omkring. Typisk så går det lidt ud over vores solcenter. Det bliver jo nærmest sådan lidt en ældre ø, hvis man kan sige det direkte. Og der er også markant færre unge nu end for 10 år siden. 119 for at være helt præcis. Det synes jeg er lidt synd, når man er så stor og en dejlig ø, som Langeland er. Når man er på en ø, hvor der kun er 500 unge, er det ikke fair nok, at pengene bliver brugt på noget andet? Det vil jeg ikke mene, fordi hvis pengene bliver brugt et andet sted, jamen, så er der også en god grund til, at kommunen ikke rigtig kan få flere unge ind. Jeg synes ikke, det er godt nok, som det er nu. Men hvad skal der så gøres for, at Caroline og de andre bliver hørt? Det skal hun snakke med borgmester Tony Hansen om. Hej, velkommen til. Mit mål det er helt sikkert at få lavet en aftale med ham, hvor vi unge bliver inddraget i løsninger til øen. Der bliver ikke sat fokus, der bliver ikke gjort noget. Altså, det, for at være ærlig, så kan jeg sgu godt forstå, at man flytter fra øen som ung. Jeg kan jo kun stå for det rent kommunale. Så alt det andet, der sker omkring ungeliv, det er jo virkelig svært. Altså. Jamen, man kan jo sige, rent ud sagt, så er det jo fordi, at der ikke er noget kommunalt, der går ind og hjælper på et eller andet punkt. Der er ingen kommunikation med de unge, som i overhovedet ikke. Ja, lige nu gør vi ingenting. Jeg tænker bare, hvorfor det er, at man ikke laver en form for ungeudvalg. Der er jo et ungeråd, men jeg tror ikke, det er særlig velfungerende i øjeblikket. Jeg ved helt, men det er jo et tilknyttet omkring ungdomsskolen. Hvor skulle jeg høre dig og dem, der går på gymnasiet og erhvervsskolen? Kunne vi gøre det med ungdomsråd? Tror du, det ville være attraktivt? Jeg er rimelig sikker på, at det vil fungere. Nu, vi begynder faktisk at bevæge os ind til et eller andet, der begynder at blive lidt interessant. Ja, netop. Altså netop, hvis man faktisk lader de unge tale og blive hørt, jamen, så vil man også se alle problemerne og faktisk kunne gøre noget ved det. Ja, det er det, jeg synes, det er en super god idé. Og det løser sandsynligvis det dilemma, vi er i nu, hvor dig, der går på VUC, de, der går på gymnasiet og erhvervsskolen, de er ikke eksisterende, som du vel næsten har fortalt mig. Og de vil jo rigtig gerne give deres mening til kende, men det kræver også, at de bliver hørt. Ja. Altså, jeg synes, det lyder interessant. Det vil jeg meget gerne. Ja, det, vi har en aftale. Det vil jeg gerne arbejde for. Det er jeg rigtig glad for. Jamen, jeg siger tusind tak. Jamen, jeg har det sådan lidt optur, faktisk. Fordi nu lovede han direkte, at han ville gøre noget ved det. Altså, nu har jeg hans mail, så hvis ikke jeg hører noget, så ved jeg, at der er sådan en send-funktion, så man kan sende masser af mails.